Kinesisk skal fremover være et fag på danske elevers skoleskemaer. Det mener undervisningsminister Tina Nedergaard, som nu vil have folkeskolen til at tage konsekvensen af, at Kina bliver et stadig større eksportmarked for Danmark. På flere privatskoler, der er eleverne allerede i fuld gang med at lære de mange skrifttegn. Og det betyder jeg. Vi er til undervisning hos 6. B på Stenhus Kostskole i Holbæk. Skal den så ikke gå mere sådan ud af her? Eleverne har haft kinesisk siden 5. klasse. Det er svært. Men det er meget sjovt også. Og det er især de mange tegn og måden, man siger dem, der volder besvær. Der er så mange tegn af dem. Det har man ikke lige i hovedet. De har en meget speciel måde at udtale ordene på, sådan meget hurtigt og sådan med sådan en underlig accent. Er det skrevet rigtigt? Her er det stadig på begyndelsesstadiet, men i 9. klasse er der ambitioner. Jeg er rimelig god. Jeg kan godt føre en samtale. Jeg kunne måske godt tænke mig at arbejde i Kina. Og fremover skal der ikke kun undervises i kinesisk på privatskoler. Hvis det står til både regeringen, Dansk Industri og KL, skal det bredes ud til folkeskolen. Men det vækker ikke begejstring hos formanden for de danske skoleledere. Det kan da godt bekymre mig, hvis fokus flyttes væk fra Europa og væk fra de nære sprog. Og der synes jeg, at grundskolen først og fremmest skal beskæftige sig med de nære sprog. Bilsalget vokser, og det skyldes ikke mindst, at